Tak. Nordjyllands politi bliver udsat for voldsom kritik i en kontroversiel australsk tv-dokumentar om den tragiske trafikulykke, der sidste år kostede 3 børn livet ved Lendum i Vendsyssel. Politiet har indtil nu ikke villet udtale sig i sagen til det australske tv-hold, men har nu valgt at svare på TV2 Nords spørgsmål om sagen. En næsten ubegribelig tragedie skete i T-krydset her nær Lendum den 16. juli sidste år. En mor med 4 børn i bilen bliver ramt af en modkørende med så voldsom kraft, at 3 af børnene mister livet. Maria Ushia er født i Danmark og flyttede som ung til Australien, hvor hun møder Brian, der er fra Irland. Parret får 4 børn sammen i Australien. Kun den yngste overlever ulykken ved Lendum. So police say you had overlooked an oncoming car, Lasse Berholt's car. Yep. Which I found very upsetting because to me that would imply that he'd been there to see, and I didn't see him. Retten i Jørgen afgjorde i november 2013, at begge bilister begik fatale fejl, og dermed begge bar ansvaret for ulykken. Men den afgørelse har familien O'Shea aldrig accepteret. De mener, at Nordjyllands politi begik alvorlige fejl under sagens efterforskning. They're kindergarten cops. These aren't adult men. Dealing in adult world, you know, with adult people. Their investigation was a kindergarten investigation. Brian O'Shea har klaget over politiet til klagenævnet, som har afvist den. Den afgørelse har familien også klaget over, og derfor valgte politidirektøren ikke at medvirke i den australske dokumentar. Når der er rejst nogle kritik mod vores efterforskning, og vores afgørelse vedrørende de kritikpunkter, det er påklaget til statsadvokaten, så må jeg vente på hans svar, inden at jeg kan udtale mig. Især en episode gør den dansk-australske familie rasende. Maria was nursing him in hospital when 24 hours after the crash, Danish detectives came to the children's ward to interrogate and charge her. I don't know how this can get any worse, but it did. What were you charged with? Manslaughter. Men ifølge politiet er der en juridisk grund til, at Maria O'Shea blev sigtet i sagen. Det betyder blandt andet, at hun har ret til at have en advokat til stede under afhøring. Sigtelse, det er et begreb, vi anvender under sagens efterforskning, og hvor man, når man skal afhøre en person, er nødt til at tage stilling til, jamen, er der begået et strafbart forhold, og skal man have nogle rettigheder. Den modkørende bilist erkendte i retten at køre for stærkt, da ulykken skete. Han blev dømt skyldig i uagtsom manddrab, fik en bøde på 10.000 kroner og en betinget frakendelse af kørekortet i 3 år. Moren til de 3 dræbte børn blev ikke retsforfulgt. Jeg kan kun sige, at vores medarbejdere de har gjort, hvad de kunne for at behandle den her sag korrekt og med forståelse for familien. Og når tiltagene er frafaldet, så er det altså også udtryk for, at man af humanitære årsager ikke ønsker at bringe den sag eller den kvinde i retten, som har mistet sine børn. Familien O'Shea's klage over politiet er endnu ikke afgjort af statsadvokaten. Til gengæld har den nordiske bilist, der blev dømt for sin andel af ulykken, også valgt at klage. Ikke over politiet, men over den australske tv-station, der har produceret dokumentaren om ulykken. Det australske tv-hold fra Channel 7 var i Danmark i flere dage sidst i juli måned. Her er de på vej ind på politigården i Aalborg. Et besøg, der altså ender uden resultat. Til gengæld fik de overtalt den nordiske mand, der blev dømt for sin andel af ulykken. Han har efterfølgende klaget til tv-stationen over programmet, fordi han mener, at de har svigtet deres indbyrdes aftale. Blandt andet har de undladt at fortælle, at retten placerede ansvaret for ulykken hos begge bilister. Og den 40-årige mand, som blev dømt for sin andel i dødsulykken, valgte at medvirke i den australske dokumentar. Han har efterfølgende klaget til tv-stationen over programmet, fordi han mener, at den australske tv-station har svigtet deres indbyrdes aftale og blandt andet undladt at fortælle, at retten placerede ansvaret for ulykken hos begge bilister. Lasse Burholt var forberedt på, at han nok blev tiltænkt skurkens rolle i den australske tv-udsendelse. Alligevel lod han sig overtale til at stille op. Det, jeg skulle spille ind med, og det var aftalen, at der bare var nogle få faktuelle ting, der kom med i udsendelsen. Så derfor indvilger jeg til sidst i at sige ja til at deltage. Den 40-årige Frederik Savner fortryder ikke, at han stillede op, men han er skuffet over, at de vidneudsagn og tekniske beviser, som sagen blev bedømt på i retten, ikke er kommet med i udsendelsen. Ja, der blev brugt på en lidt anden måde, end aftalen var. Har du været naiv? Jamen jo, det har jeg måske nok. I dokumentaren bliver Lasse Burholt blandt andet anklaget for at sende sms'er, da ulykken skete, selvom retten afviste den påstand. Answer me straight.
Were you using your phone at the time of impact? No, I was not using my phone. Were you holding your phone? No, I was not. Were you looking at your phone? No, I was not. Lasse Burholt forklarede i retten, at han ikke engang nåede at bremse ved sammenstødet, fordi den anden bil svingede lige ud foran ham. Faren til de dræbte børn har en anden teori. Surely he would have been braking at impact. So my only conclusion there was possibly he was looking at his phone. He was distracted as a driver. Ifølge politiets tekniske undersøgelser kørte Lasse Burholt 125 km i timen, da han bragede ind i Maria Shea og hendes fire børn. Ved den hastighed er bilen, som man kan se her, klart synlig mindst 6 sekunder, før den når ulykkeskrydset. Ifølge Maria Shays forklaring blinker hun af, tager farten af sin bil. Hun ser ikke den modkørende bil og svinger til venstre. En manøvre, der tager maksimalt 3 sekunder. Når man viser de to klip sammen, giver det et billede af, hvad retten har vurderet, der er sket. Could you have made an illegal turn? I would have never wanted to. No, I mean, I had 4 kids in the car. I had no reason to do something rash. De tekniske beviser siger, at den ene bil kørte for stærkt, og at den anden overså sin vigepligt. Alligevel synes Lasse Burholt, at han får hele skylden i dokumentaren. Det har jeg også fået følt efterfølgende, for det er jo blevet kontakt af rigtig, rigtig, rigtig mange fra Australien, som jo har brugt alle de ukvantorer, de nu kan finde på at ride og forbande sig. Lasse Burholt ville ønske, at han ikke havde kørt for stærkt netop den dag i juli sidste år, og det bebrejder han til stadighed sig selv. Og den straf har han langt fra zonet endnu. Jeg skal jo leve med den, have den på min skulder, at på grund af min hastighed, er der 3 børn, der den dag mister livet. Det er udfald af ulykken. Og den har jeg jo, den sidder på min skulder hver eneste dag, og er en del af min tankeproces hver eneste dag.